Hvis man ikke kender Rud Elberth, så kan jeg fortælle, at han er digital ekspert og rådgiver om digitale og sociale medier. Og så også indehaver af rådgivningsfirmaet digitaltaktik.dk. Ja, og jeg kan sikkert blive ved med at fortælle, hvad du gør, men det kan du måske også selv. Så der er over på det, men ellers så værsgo, rådgives. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at lade være med at holde det op, at jeg plejer. Det der med dumme journalister, som bare laver clickbait til os, og i virkeligheden bare sådan, skriver til laveste fællesnævner. Jeg kunne godt tænke mig at lave et afsæt for den diskussion, som Jan og Karen og Nadia skal have. Det er også derfor, jeg har lavet sådan en drilletitel op til primært Nadia fra Metro Express. Direkte replik til de sociale kriterier, de har lavet på Metro Express. Det kommer jeg lige tilbage til. Jeg kommer til at spørge, og det er ikke i sådan en drilsk tone, men det er virkelig sådan en spørgende tone om forretningsmodellen i virkeligheden er ved at knække for dansk journalistik i forhold til, at vi står i sådan et vadested, hvor enten så kan man vælge at skrive til det, som folk klikker på, det der har høj social transmission, altså det, som folk gider at klikke på og bliver delt rigtig meget på sociale medier. Og det er altså ting, der farver, forbløffer, forskrækker, det er bacon, det er kattebilleder, det er bryster osv. Der står så, at man har nogle væsentlighedskriterier osv. hos journalisterne. Og man vil også rigtig gerne skrive gravejournalistik og dybdegående journalistik, og det er i virkeligheden en rigtig god tradition, der er hos danske medier. De er dygtige til det. Så det dilemma, vi står i. Kan man i virkeligheden overleve i en medietid, hvor sociale medier styrer så meget? Kan man overleve i en tid, hvor sociale medier styrer så meget, hvor man i virkeligheden er nødt til at skrive på de præmisser? Kan man så overleve ved at være den, der bliver ved med at have den der glorie på og sige, at vi skriver kun dybdegående journalistik og de ting, som er væsentlige? Godt, jeg var lige godt der. Lad mig lige prøve at, jeg behøver ikke at sige det her, jeg er ikke den to af de største journalister på Twitter, tager det her dilemma op. Det er to af mine yndlings, på godt og ondt. Hvis man har prøvet at være i kløerne på Line Holm, så ved man, hvorfor det også er godt og ondt med hende. Der kan man få nogle tæsk, og det er fordi hun er dygtig, og hun er så ret til at give nogle tæsk, når man ikke lever op til journalistiske kriterier. Hende elsker jeg på godt og ondt at følge derinde. Men i virkeligheden, det er et tweet fra 9. oktober. Grunden til, at man skal holde avis, at du er demokratiet, så prøv at se, hvad danske journalister de rent faktisk har afdækket bare den seneste uge. Og det kunne de have god ret i. Den anden er Kåre Sørensen fra nu på TV2, social medieredaktør. Det er hans fastgjorte tweet øverst på hans Twitter-profil. Man får den journalistik, man klikker på. Altså underforstået, de der danskere derude, som bliver ved med at klikke på alt muligt lort og clickbait osv., det er i virkeligheden dem, der får lov til at sætte retningen, fordi medierne kan jo se, at der er rent faktisk, det er et salgsbart produkt. Så hvorfor ikke skrive på de præmisser? Jeg rådgiver en lang række redaktioner i øjeblikket. Jeg rådgiver blandt andet Ritzau sammen med Katrine Willumsen, der sidder derhenne. Og det vi snakker om med dem, det er, at dilemmaet omkring, skal de appellere mere til de ting, som har høj social transmission, for at få blød på kattebilleder, baconbilleder, bortspillere osv. Eller skal de have den der glorie på at sige, vi piller sgu kravlingen ud af skabet, hver eneste gang vi skriver journalistik. Det er det måske er der en gylden middelvej. Det her har jeg diskuteret med mange. Jeg var mest stolt af at diskutere det her, fordi Rud Elberth derovre fra Søndagsavisen, i presselogen, vi snakkede clickbait. Og der siger han faktisk fuldstændig åbent, jeg tror det er en uge før han melder sin afgang, eller bliver fyret, eller hvad han bliver, det skal jeg ikke gøre mig klog på, for jeg har ikke undersøgt det. Men han siger, at forretningsmodellen er knækket. Han medgiver gerne, at den måde, man er nødt til at agere på, blandt andet Søndagsavisen, det er, at man er nødt til at skrive ned i den her niche, hvor på det danskerne kigger på. Han går Kåre Sørensen-vejen og siger, jamen hvis vi nu ved, at danskerne de klikker sig ind på sådan noget som det her, den er kort til verdens bedste vin, så koster den under 50 kroner. Lige nu kan man få verdens bedste vin til under 50 kroner, der er bare én dårlig nyhed, ikke? Så sætter man sig til, at det er en optimal clickbait-artikel. Man vil gerne have verdens bedste vin til 50 kroner, det kan man jo ikke undgå. Man snyder det selv, hvis ikke man får den. Problemet er bare nede i bunden, der står der så, eneste dårlige nyhed er det på Søndagsavisen. Ikke har fundet en dansk sælger af vinen, så forhåbentlig der er en vinimportør, der læser med. Altså, kommer fra verdens bedste vin, du kan bare ikke få det. Yes. Der sukker Rud Elberth og siger, ja, det er altså fordi forretningsmodellen er knækket. Vi ved godt, at det ikke er fedt at skrive sådan, men det er vi faktisk tvunget til. Fordi hvis vi skal opholde vores klikstandarder, der skal også nogle penge i kassen, og der er nogle annoncører, der skal blive glade, så er vi nødt til at skrive på de præmisser.
Og det er det jo, fordi det kunne man holde lange historier om, det behøver vi ikke at trætte jer med, men medierne tager så rækken til Facebook, til det digitale annoncemarked, så vi er nødt til at gå ind og finde en eller anden ny forretningsmodel, for der er ikke bare folk, der køber aviser, og så sætter de sig ind i, så glæder de sig hver dag til den kommer ind i postkassen, og fornemmer den lækre følelse af varm tryksværd, og sætter sig ud på deres altan og gennemlæser den fra enden til anden. Sådan fungerer det ikke mere. Hvordan knækker man så den kode? Jeg kom faktisk til at tænke over, efter jeg havde skrevet det her tweet. Jeg har også, vi diskuterede det med Kevin Walsh fra digital redaktør på BT i Digital Dagsorden anden dag. Jeg kom faktisk til at tænke på, at det her tweet er faktisk lige hårdt nok formuleret, fordi definitionen på clickbait, jeg er sportsinteresseret, rigtig sportsinteresseret, og hende her fik udby, I kan huske, hvis I var så nærmest i sportsinteresseret, det var hende, der ikke fik fat i en over til OL, og hun blev død skuffet, og once in a lifetime osv. Det kan man sælge på 2 måder, når man så har fundet ud af, om hun vil fortsætte. Enten så kan man skrive på sociale mediers præmisser, og skrive efter OL-skuffelse, fordi Udby har afgjort sin fremtid. Eller så kan man bare skrive som DR-sporten, fordi Udby har kigget på OL 2020. Den fik 33 dejlige retweets, jeg blev så glad af 114 likes, så får man sådan lidt, wow, det var et godt tweet, jeg skrev, og så kom jeg egentlig til at tænke over, ville jeg nogensinde, der var ikke der spurgte mig, ville jeg overhovedet klikke ind på den der DR-sporten? Og så svarede jeg ja, og det vidste jeg godt var løgn. Jeg vidste faktisk godt, at jeg aldrig ville klikke mig ind på det, fordi der leverer journalisten jo præcis det, jeg ikke behøver at læse. Jeg ville aldrig klikke mig ind på det der. Og det eneste, jeg kan gøre det, det er DR-sporten, fordi de er licensfinansierede, så de behøver ikke at hoppe dokument på vores andres forretningsmodeller. Mens de sidder og laver dyre videoer om alt fra skat til DSB og laver sjove videoer, og lige bare kan køre rundt med verdens største sociale medieredaktioner og smadre andre andre, når Facebook ikke gør det. Sådan er mediebilledet i øjeblikket. BT går der noget af mig, fordi jeg går ind og finder ud af, at Fie Udby rent faktisk fortsætter. Nej, egentlig ikke, fordi det der det er jo skrevet sådan, at jeg kvitterer for, at BT leverer et stykke journalistik til mig på nettet, som er gratis. Og bør jeg ikke bare som bruger overkomme det, så gå ind og klikke på den der artikel, og så få min sportsinteresse, få afløb for den. Og der er jeg sgu nok ved at være, efter jeg skrev et tweet, der er jeg nok ved at være over i BT-kassen i stedet for. Jeg blev sgu nok klogere, også i digitalt afslut sidste onsdag. Det vil jeg gerne medgive. Jeg har ikke rettet det der tweet nu, men jeg tror faktisk, jeg kommer til at gøre det. Hvis man, I kender godt det her, dem af der arbejder med de her ting, I ved godt, hvad det er for nogle ting, der stikker af på sociale medier. Seriøst, de blev så glade, at de fandt ud af, hvor meget det her det stak af. Svanefamilie er placeret midt i morgentrafikken. Jeg har fortalt jer, det der det er en side. Jeg har taget 2 enslydende sider nu. Berlingske Business og så til det øst. 63.759 personer, som skåler med det. Bare cirka sådan slag på tasken. Hvor mange liker det der ser mange af man får. Det er den der nuttede Svanefamilie, der spacerer midt i morgentrafikken, og alle biler stopper. Og så filmer de ellers de der dunede ællinger nedefra. Eller svællinger må det være. Ja, vi behøver ikke stå og gætte på tallet, men 1 million visninger, 14.000 likes, 14.165 delinger. Bacon, nuttede kattebilleder, noget der farver for blød for forskrækker, det er det, der har høj social transmission på nettet. Så det der, det er jo et argument for, at Selvøst kan styre ud og lave næste stykke ikke-journalistik. For det der er ikke journalistik, eller er det? Det vil jeg godt lægge op til panelet, de må afgøre bagefter. Cirka samme Stephanie, du er på billedet, der du er min gode ven, så du, ja, nå, hun sidder og kigger ned. Stephanie, du er konsulat, du må godt vågne op. Berlingske Business, det er sådan en ting, som Stephanie hun følger. Der er kvalitet, de har cirka lige så mange, der synes godt om. Der har vi et stykke kvalitetsjournalistik. Jeg har lige tanket diesel til 678, det er en billig i øvrigt. Ja. Røde sælger pludselig i kursstykker og skabte lavet på februars aktiemarked, hvis han skulle konkurrere med den der dunede ælling. Fordi det er jo et stykke kvalitetsjournalistik ud til den rigtige målgruppe. 63.000 mennesker. Jamen så får han lige 16 gode likes og 5.300 visninger. Det er helt fantastisk. Det vil sige, at nu har Berlingske Business i virkeligheden et valg her. Fordi hvis de begynder at skrive, så billigt vidste du ikke, at du kunne tanke diesel efter røde kursstykke, så vil de få mange flere til at se videoen, de vil få mange flere meget højere social transmission, eller hvis de valgte noget, der bare var tilnærmelsesvis mere dunet end ham der, David Bakkegaard Hardsbøl, chefstrateg, der sidder der og ærger dem. Så der kan de så vælge 2 veje og fremtiden for deres redaktionelle virke. Jeg tror ikke, det er specielt sjovt for Berlingske Business, at de ikke kan få det der. De kan ikke konkurrere med dunede svællinger. Sådan er det bare. Helt ned i, her er det Motormagasinet, som ellers er sådan et fedt niche-medie under nordiske medier.
439 synes godt om, det er lige det kan svæve sig op til. Hvis man kigger på, hvor mange de sådan, nu kommunikerer de virkelig præcis, uddeler der ML-prisen til de personvognsmag, mekanikere, karrosseriteknikere osv. Jeg kan næsten ikke engang læse det op, fordi det er så kedeligt. Og det er så ikke tabloidt. Vi er så langt fra dunede ællinger eller clickbait. Hvor stor social transmission har de fået på sådan en der 0,0, ja. Det vil sige, at Motormagasinet, de står nu, hvis de skal agere på Facebook, som de alle sammen er nødt til som medier, hvis vi skal overleve på Facebook, de har taget magten, så er de nødt til at i det mindste lave enten clickbait, eller nogle nøgne piger på en køler, eller et eller andet. Så der er noget bacon foran på de der lastbiler, og så kører de løs, og så skal de nok få likes. Det er bare ikke specielt fordrende for den journalistik, hvis vi alle sammen skal gå den vej. Men det er det, Facebook blandt andet gør ved os lige nu. Så synes jeg, at der er nogen, der har løst det. Det tror jeg nok ikke, jeg vil sige, Nadia. Men det synes jeg, der er. Og det er i virkeligheden målgruppen. Tidligt der indførte Metro Express 5 sociale kriterier. Det er Pernille Holbø, der sidder deroppe. De 5 sociale kriterier, det handler om mig. What the fuck? Det er derfor, at den første var en replik til min titel på oplægget, var en replik til Nadia og Metro Express. Det vækker en feeling, det giver mig lyst til at engagere mig, det forfører mig. Altså en lille omskrivning af det, som jeg i virkeligheden har stået og sagt. Det skal forbløffe, farve, forskrække, det skal være bacon, kattebilleder. Jeg skal kunne se mig selv osv. Der er ikke noget ondt i det, når jeg siger det. Jeg siger det i en spørgende tone. I virkeligheden mener jeg, at de har knækket. Man kan sige, at der er ikke så meget kvalitetsjournalistik alle steder. Med mindre kvalitetsjournalistik er, vi hopper lige ned ad den høje hest, og så lader vi folk definere, hvad det er, de gerne vil klikke på. Fordi hvis kvalitetsjournalistik for dem er, hvis vi kigger over på mest læste herovre, jamen så er der altså mest læste Christianegård imod LOC's vilje, og så er der børn, der var alene i 30 minutter, og så er der oprørt for 380.000 kroner. Det er den, der kan sætte noget op en ligner, betjent onaneret i bilen, og så videre. Men seneste nyt, der prøver man at tone noget med sharp debat, der går ude af kontrol og så videre. Den der skal nok ramme på, den skal nok komme op på, 30 minutter på Bonavang og så videre og så videre. Man kan skrive alt det kvalitetsjournalistik, man vil, hvis man definerer kvalitetsjournalistik, som at vi skal alle sammen læse som Charles Pet-bog. Men hvis nu det, de gerne vil se, det er pets, eller petting, eller hvad det er, så er det altså sådan nogle artikler derovre, man kommer til. Der er en grund til Ekstrabladets side til sådan et lille snapshot, hvor det er faktisk fra sommerferien, hvor de nærmest blander alle de ting, man overhovedet kan få til, og det er sådan et mashup af ting, folk klikker på. Det er altså fragt pokestop med sex, det er pole-dancing med vanvittig fødsel, så er det superhelteporno og kunst, 6 stjerner, så er det sæt tvillinger, så er det iPhone, der eksploderer i baglommen, det er en minibombe. Så man kan slet ikke komme videre, og så er der over scannerfag. Det er snapshottet, og det er så det, jeg normalt vil sige, der hvor journalister er dumme, den journalistik er på et lavpunkt. Ja, men man får det, man gerne klikker på. Det er altså forretningsmodellen. Yes. Og så alligevel lille hak til journalister. Jeg har givet det her tidligere. Jeg behøver ikke stå og udlægge det igen, for jeg har brugt det her tidligere på eksempler. Herover der har vi, jeg mener virkelig en Ekstrabladet, de i deres jagt på clickbait og høj social transmission, der får de afgjort et dansk valg. Det er tilbage i 11. Der opdager de, at Lars Løkke han stikker en slikkepind i lommen. Hvordan vinder man spørgernes gunst med slik? Hvordan får man lokkende til at holde længst? Den disciplin demonstrerede Lars Løkke Rasmussen på bedste vis, da han gav den som narrefisse under en chartertur til Sønderborgskole i Aalborg Aarhus. Da statsministeren forlod skolen for fuld af en stor skare elever, hævde han scenen i vand, en slikkepind frem fra jakkesættets indlomme, viften af snuden fra lille drengsen og så videre. Hvis Klarten så havde troet, at han derefter fik lov til at sætte tænderne den der slikkepind, som Løkke havde givet ham, så skulle han tro ham igen. Så prøv at se, hvor meget den er delt. 3557 gange. Man finder ud af, det kunne man jo få ud af, hvis man var rigtig journalist. Ekstrabladet er ikke en avis lige her. Hvis man var rigtig journalist, kunne man jo bare ringe til enten Lykkes pressechef, drengens mor, læreren. Så ville man have fundet ud af, at den der dreng, han havde fødselsdag, og han havde givet Lykke en slikkepind under den fælles runddeling. De tager et billede, og så siger Lykke i respekt, jeg så lige slikkepinden med videre, og tak skal du have, mange tak til dig. Når med til sin fødselsdag, så stikker han den i lommen, og klik i der så Ekstrabladet billedet. Prøv at se, hvordan Ekstrabladet de berigtiger den, de får kigget ud af det hele. Se sandheden om Lykke slikkepinden, statsministeren, der bliver kaldt en narrefisse. Ja, det er han så herovre. Og prøv at se, hvor skrækkende lidt dementiet er delt 158 gange.
Det danske valg i det år blev afgjort af 8.441 stemmer. Og hvis folk de har billedet af Lykke, det der billede af Lykke i hovedet, når vi går ind i stemmeboksen, så synes vi har et problem. Det blev taget op i natholdet, Brandholds nathold. De kæmper om de unge vælger i det valg, og der sad de og grinede af, at Lykke han har stjålet den der slikpind fra en lille dreng. Jeg synes generelt, at den måde, vi har set journalisterne takle det her på, jeg er virkelig en stor fan af det Metro Express har gjort. De har virkelig bare lavet en åben varedeklaration. Vi skal skrive på sociale kriterier, vi skal stadig skrive det, der er rigtigt. Af og til så gider det stadigvæk ligesom mange andre redaktioner gør, men det her, det synes jeg virkelig er en skrækscenarie. Man ved godt, at man skriver noget lort, når man gør det alligevel, og det har altså konsekvenser. Den her, der vidste man også godt, at man skrev noget lort. Det var hæderkronet Ritzau, der ser at Tim Christensen, han gerne vil spille 12 minutter længere til alle koncerter. I samme valg, vi kæmpede om rød plan versus blå plan. Rød plan, det var 12 minutter mere om ugen. Da i Ritzau de ser det, så skriver de historien om, at Tim Christensen han spiller 12 minutter mere. Han giver sin støtte til Thornings fag om, at danskerne skal arbejde 12 minutter mere. Og så vandrer den ellers rundt. Tim Christensen kommenterer rød plan, han er helt med på Helle og Villes plan. Så vandrer vi til politikken, sangeren giver sin støtte til den socialdemokratiske plan på Facebook osv. Hvis man kigger generelt på, når medierne de ikke tager deres ansvar alvorligt, og de fuldstændig slipper tøjlerne på, at de bare skal skrive det, der klikker, og fuldstændig glemmer, at det også skal være sandt, eller det skal være, det ikke bare må være væggende og æggende, det skal faktisk også være dækkende. Prøv at se nogle forskellige, her Obamas hemmelighed, derfor kan han holde tale uden manuskript. Det er fordi, han har en teleprompter. Wow, kæmpe hemmelighed. Træt af misbrugssag i Brønderslev betaler Google for at skjule historier. Man kan ikke betale Google for at skjule historier, de har bare brugt AdWords. De har en AdWord oppe i toppen, det er det eneste. Herover der er medier, der fælder sig om det her stjålet fra en på Twitter, der har lavet en fed collage. Jeg kan ikke huske, hvem han var, jeg burde have kommenteret ham, jeg er lidt ked af nu. Årsagen til branden på et Svinkløv badehotel, og derfor brændte det Svinkløv badehotel. Det var en sørgetunnel, der var gået ind i. Hvorfor kappes de så meget om det? Det er lige på grænsen. Heroppe, de virale nyheder, det TV2 nu undskylder forskere, vi har regnet forkert. Det var i Gyllegate, hvor de havde fundet en forsker, der sagde undskyld efter at evakuere var gået af, men det var virkelig en helt anden forsker, en helt anden sag. Så folk de klikkede sig ind på det for at se, om det var rigtigt. Det var det ikke. Her der har man nu har politiet nedslående nyt omkring Emilie-sagen. Nedslående nyt, hvor man vælger at spekulere i, om hun er død eller ikke død, for at folk skal klikke sig ind. Det er fuldstændig usmageligt. Herover TV2-vært hittet som pornstar. Nej, hun hittede med et hit, der hed Pornstar i sin tid, som kunne man blive bedre med. Det der det er det laveste fællesnævner, når vi har det. Der var det går galt. Sidste eksempel her. Det sker der, hvis du ikke slår flight mode til under flyveturen. Er nogen, der ved, hvad der sker, hvis man ikke slår flight mode til under flyveturen? Der sker intet. Tillykke, I har brugt jeres tid på at læse ingenting. Til gengæld, den der er jeg vild med. Vidste du det, den der bliver godt viralt? Altså på de virale nyheder. Vidste du det, det betyder pilen på benzinmåleren. Det er for fedt, for det er en use you can use. Pilen på benzinmåleren betyder, at det er der, man, når man kører ind til tanken, så sidder pumpen derovre på den der side, eller der, hvor man skal stikke pumpen ind. Det vil sige, at man slipper for at køre forkert. Vidste I det? Det er fandme gode nyheder. Jeg synes, de har løst den deroppe, ikke? Så sådan der kan man bare gøre hver gang. Man kan sagtens finde nyheder, som rent faktisk også er relevante, og så kan man skrive sådan der, det er helt okay. Jeg bliver fyldt med glæde, når jeg læser sådan en artikel. Jeg synes, den efterlever, at den skal. Godt, lad mig lige komme herned. Generelt, når vi bruger sociale medier, der har journalistik, eller journalisterne vist sig meget, meget langsomt til at finde ud af, hvad det var der var op og ned. Her er det Helles sekretær, der får lov til at tweete sig direkte ind på skærmen under en duel mellem Lykke og Helle. Fordi TV2 ikke er gearet til at varedeklarere det der, det er Helles sekretær, det er helt fantastisk. Her er det TV2, der lægger op til, det er Magnus Bjerg, det var kæresten derude, der lægger op til, nu bestemmer du, hvilket emne skal Thorning og Lykke debattere. Så flyder det ind med folk, som skriver, eller her så flyder det ind med folk, som skriver, altså partisoldater, som skriver det samme hashtag igen og igen, så de bestemmer, at vi skal tale miljø. Her er det der finder ud af, at det der nye fede koncept omkring Periscope, der skal vi da interviewe, der skal vi lade Johannes Larkilde interviewe både Helle og Lykke, uden at journalisterne indblander sig, eller det er almindelige mennesker, der kommer til ord. 90 ud af 103 mennesker, det er enten journalister eller lobbyister, der kommer ind der, eller partisoldater. Her er det et eksempel på liveblogs fra Se og Hør-sagen, hvor Ekstrabladet TV2 siddende liveblogger undervejs under retssagen
Kasper Kopping, han bliver så træt, at han er tiltalt i sagen. Han bliver så træt af at blive forvekslet med Ken B's advokat og alle de der navne. Så han sætter sig ned i den der laptop, så sætter han bare totaljournalisten på plads. Generelt, når de skriver forkert. Vi ser alt for meget, hvor journalisterne i virkeligheden bare prøver at hoppe med på det der tempo på breaking news og bare tænker nye formater. Og så glemmer de fuldstændig, at de stadigvæk har den der væsentlighedsrolle. Godt, så var der lidt provokation alligevel. Vi ender her. Jeg er vild med medier, der gør sådan der. Jeg er også vild med medier, der gør sådan der, hvis jeg bare får den der lille benzinpumpe ud i enden derude. Det er fint nok. Et eller andet sted midt imellem håber jeg, at journalister de placerer sig, når vi skal tale fremtidens journalistik. Jeg håber, det var et oplæg til jeres stille debat, eller den debat, vi skal høre. Er der et hurtigt spørgsmål til organisationen? Lad os tage det. Igen, der er jo ikke nogen, der sidder i det her rum, der ikke ved, at det er et problem, alt det du påpeger her. Vi kender alt til det der med, at clickbait og snyderi og alt sådan noget. Det store problem er, hvad gør man ved det? Og det der rigtig mange oplæg og debatter og sådan noget, de stopper inden man, altså det stopper ved, at man i tale sætter problemet, men vi har faktisk brug for at tale sætte løsningen. Har du nogen bud på det? Altså jeg tror faktisk, de tre i panelet kan i tale sætte en løsning. Du nikker Nadia derovre. Jeg synes i virkeligheden, at det du... Ja, nej, men jeg synes i virkeligheden, løsningen er, at man nærmer sig et sted, hvor vi som brugere og journalister accepterer, at vi skal skrive noget med høj social transmission, altså noget, der bliver delt meget. Det er vi nødt til. Det er I nødt til, jeg er ikke journalist. Så løsningen er stadig at sige, den laveste fællesnævner herude, der vil vi trods alt ikke gå ud. Jeg synes, hvis man tager den journalistik, så kan man skære sådan de der 20% af bunden, og så sige, vi vil ikke clickbait på Emilie Meng. Vi vil ikke clickbait på en artikel, som er flight mode, hvor man i virkeligheden får noget ud af, at det ikke er... Altså, jeg har givet mange eksempler, hvor det er fuldstændig ligegyldigt at læse. Og jeg tror i virkeligheden, hvis den journalistik i sammenhæng som kollektiv får lov til at lave for mange af den der slags under grænsen, under den der dumhedsgrænse, hvor vi alle sammen sidder og griner, så handicapper i virkeligheden hinanden. Så løsning, og jeg ved godt, at redaktioner kan ikke gå kollektivt ind og sige, at vi skal i det mindste gøre sådan her med clickbait, men jeg savner nogen, der går forrest og siger, der må være en nedre grænse, og så er clickbait faktisk i orden. Jeg synes, det lykkedes for BT og TV2 i den debat, vi havde med dem på Digital Dagsorden i onsdags. Som rådgiver, ikke også? Jeg var digital rådgiver, jeg er ikke journalistrådgiver. Til kunder, der køber annoncer eller hvad? Ja, jeg også, ja. Ja, fordi har du så ikke en opgave på at forklare dine kunder, at det handler måske ikke om at få så mange klik som muligt, men at få de rigtige klik? Jo, og noget af det, jeg havde mest i øjeblikket, er native advertising. Altså hvor man går ind og prøver at... Altså Ekstrabladet, som for eksempel går ind og tror, at de kan sælge Santander Bank til folk, som giver os et eller andet Formel 1-løb med akvaline. Det er så langt fra Formel 1, så man tror, det er løgn. Så sæt dog trods alt det i kontekst i forhold til Formel 1. Så ja, jeg rådgiver da mine kunder. Hvis jeg rådgiver Santander Bank, så er det aldrig nogensinde lade dem acceptere, at Ekstrabladet gør det. Og det ved jeg også, at Ekstrabladet har fokus på. Og så er der nogle annoncepladser, jeg aldrig vil købe. Simpelthen jeg vil aldrig købe annoncepladser derinde, hvor man kommer ind til de der clickbait-artikler, som er... Hvis jeg så en kunde, jeg havde betalt en annonceplads for hos Emilie Meng-artiklen, så vil jeg simpelthen ringe til BT og sige, at vi godt få pillet den der annonce af igen. Det er simpelthen den laveste fællesnævner. Men er det ikke noget med, at mange annoncer ved man faktisk ikke, hvad man køber til, fordi det går ind på en børs? Jo, men det kunne være, det var der redaktionen skulle sætte ind. Ja. For det første at få lavet noget, hvor man kan styre det. Man kan jo godt styre, om man vil have vist porno på casinosteder eller pornosider, eller hvad det er, når man køber advertising. Men jeg vil ikke købe med hos BT, så længe de gør det der med Emilie Meng. Det går aldrig finde på at rådgive en kunde til. Så jeg tror faktisk, det giver sig selv. Jeg tror på et eller andet tidspunkt, at redaktøren også kræver, at man ikke laver det der clickbait-låt, som er så vanvittigt. Jeg tænker også lidt i forhold til, at du sammenlignede, var det Motormagasinet, det hedder det sådan, som ikke havde fået noget som helst interaktion på deres post. Det ikke også noget at gøre med, om det er page reach, eller som det er sponsoreret jo, i forhold til deres følgere, i forhold til, at du sammenlignede det med et stort medie, ikke?
det hænger vel også sammen. Jo, Vi får altså reach på Facebook i mange ting, og algoritmer og sådan noget, ikke? Ja, den der med til løs, der er organisk, Ja. den har jeg selv kommenteret på, jeg har selv set tallene bag. Okay. Så i virkeligheden, men nu var det også meget strammet, for jeg ved godt, at man ikke kan sammenligne duelede ællinger med motormagasinet. Nej. Ideen er, at man enten er nødt til at betale Facebook, og det er der de færreste redaktioner rent faktisk har penge til. Hvis redaktioner begynder at sidde og overbyde hinanden i at betale Facebook for rækkevidde, så kan de sætte alle vores penge på dansk journalistik over til Facebook over i Irland, der ikke betaler skat eller lige, så kan I selv se problemet. Ja. Så kæmper man både med DR's redaktion, som laver så godt viralt indhold, så de andre får smadret, eller også så kæmper man med Facebook, og så udbyder man bare dansk journalistik. Ja, præcis, men det er mere bare, jeg tænker sådan i sammenligningsform, sådan, det er selvfølgelig også på spidsen, der bare lige får hørt tankerne bag. Ja. Nu nævnte du bare lige MX's sociale kriterier der som et godt eksempel, men synes du ikke, at der er et problem i, at der også sker en skævvridning af, hvad de så vælger at dække? No offense. Ja, det kan vi godt tage til det. Ikke til målgruppen, nej. Men jeg har svært ved at se, at Information gør det samme, selvfølgelig. Men Information har også en anden rolle. I virkeligheden så har Metro Express valgt at placere sig over i det ene hjørne, der hvor de kommunikerer til rigtig mange danskere over i det hjørne med de her sociale kriterier. Og jeg synes faktisk, at det lykkes for dem rigtig mange gange, at det er ikke bare sådan noget clickbait-lort, man får. Jeg synes, jeg vil til ekstra langt med og TV2. Jeg synes, TV2 har et stort problem i forhold til det her, men de journalister, der sidder hos TV2, er fuldstændig sporet ind på, at de er nødt til i konkurrencen med DR, at de er nødt til at skrive, som de gør. Med ingen tanke for, hvad det gør på dansk kvalitetsjournalistik generelt. Ja, det blev det sidste. Skal vi lige sige tak til Benjamin igen?